Billedkunst. Godmorgen alle sammen. I dag har vi en ny pige i klassen. Hej, jeg hedder Bella. Sæt dig bare ned, Bella. I dag der skal vi tegne. Så jeg henter lige noget papir. Jeg kommer igen. Sådan. Værsgo at tage noget papir. Vi tager i rækkefølge. Bella, hvis du starter. Ja. Næste. Godt. Freja. Yay. Og så er du den sidste, Victor. Okay. Det var godt. Nå, vi skal lige tegne. Og værsgo at vise jeres tegninger. Jeg har tegnet en sommerfugl. Ja, se hvad jeg har tegnet. Ej, hvor er den flot. Nå. Yay, min tur. Jeg har tegnet et hjerte. Det er så smukt. Ja, og næste. Okay. Er den ikke bare grøn? Ej, den er da smuk. Nej. Så er det Bella. Se! Man må ikke grine folk. Er du okay? Jeg synes, din tegning var pæn. Helt klart. Det synes jeg. Ej, hvor var din tegning grim. Stop med det der. Næh, det kan du selv. Hvad foregår der her? Ikke noget? Okay. Kom, dreng, vi går. Jeg har bare ingen talent. Jo, du har. Hey Bella, kan du ikke tegne nu? Okay. Jeg henter lige noget papir. Okay. Jeg kan, lad os vise det. Okay. Nej! Lad være med det. Jeg synes, du skal gå hjem. Men Nej, gå. måske skulle jeg prøve igen. Ja. Ja, jeg skal vise det til alle nu, jeg kan. Næste morgen. Se! Wow, den er pæn. Ja, Wow. Hvor er den pæn. Tak. Ah, Jeg har jeg virkelig går gjort mig igen. umage.